Hallo YouTube, og velkommen til episode 10 af min Terratech. Yay! Anyways, lad os få bygget en racerbil, så vi kan lave det her. Ting her. Så har vi fået nogle nye blokke, jeg kan bruge til at race med? Det har vi sgu nok ikke. Ikke umiddelbart. Så vi har stadig gøjeblokke til racerbil, så det bliver stadig bare et eller andet plid og plader her. Det gider jeg engang give en våben. Vi skal bare have noget, der kan komme hurtigt fremad. Vi har fået lidt racerhjul, men ikke mange. Så vi har de forreste racerhjul, jeg mangler de bagerste, så det er jo meget godt. Så kan vi få de her kæmpe hjul på. Nå. Så det bliver noget i den her stil i stedet for. Og så får den en giver den en booster i tilfælde af, vi har brug for lidt ekstra foot. Og vi har rent faktisk fået en racerblok. Det kunne da være, at jeg skulle så overveje at bruge den. Ja, vi har en racerblok. Hvis vi har en racerblok, så kan vi da lige lave en... Så kan vi da lige lave en ordentlig racerbil her, måske. Eller i hvert fald lave noget lige en ordentlig racerbil. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg havde haft lidt mere end én racerblok, men det har vi ikke. Sådan er det. Åh, det kommer bare til at give mig ulige vægt, det holder ikke. Den smider vi lige herover. Øv. Jeg havde lidt håbet på, at vi har haft lidt mere end én blok, jeg kunne bruge til det, men det har vi ikke. Jo, går det sgu da rigtig godt. Smid alle tingene af helvede til. Nå. Vi har en enkelt ting her, den drejer nogenlunde, så whatever, vi tager den af. Så ser vi, hvad der sker. Jeg er meget fart i den her bil her. Der bliver nogle short burst, når vi skal fremad her. Så. Men vi kommer igennem i god tid, så det virkede da. Vi tager et billede, og så siger vi race. Nej, det gør vi sgu ikke. Vi kalder den, testbil, sådan der. Der er den helt sikkert ikke, at det er værd. Og fjerner vi den lige igen. Vi fjerner ham her. Så går vi herover og sætter den her her. Og vi fik en enkelt racerblok der, og det er da godt. Og en enkelt vinge og en kage. Yay. Fuck, hvor ville jeg gerne have haft nogle bedre racerblokke. Nå. Næste quest er den derovre, tænker jeg, det bliver til. Fordi den virker som, det er den næste, der er tæt på. Det må være den der. Ja, ja. Vi skal nok... få nogle ordentlige blokke på et eller andet tidspunkt. Vi kunne selvfølgelig lige besøge en shop på et eller andet tidspunkt, og se om vi kan købe nogle blokke til at race med, fordi at... Jeg føler jeg mig efterhånden lidt handicappet uden racerbilsblokke. Sådan er det. Spil, fordi de bliver sværere og sværere, de der ræs der. Og hver gang der kommer en racerbil, der gerne vil slås, så smadrer jeg den helt fuldstændig, så det er super. Ah, sådan er det.
Skulle også være, hvis jeg skulle bygge den der skide fabrik der. Ej, vi har sgu ikke blokken til det. Jeg sidder sådan lige og tænker, at vi kunne bygge den, og så sad jeg lige og tænkte, ej, det kan vi jo nok egentlig ikke. Der må vi jo skyde den ned. Hvad er det? Væk med de træer. Ned ad bakken. Amsa. Problemet er det der med at bygge en base i det her spil, ikke? Når man flytter sig rundt hele tiden. Så. Men lad os kigge på det. Jeg føler bare ikke rigtigt, at jeg har alt, hvad jeg skal bruge til rent faktisk at bygge det. Jeg har godt nok en fabricator, så vi kunne bygge nogle blokke. Problemet er, at jeg ikke højt nok level, så jeg kan ikke få lov til at få de blokke, jeg helst gerne ville have haft. Og bygge blokkene selv giver mig sgu ikke levels. Så sådan er det. Så hvad har vi heroppe? Hvad vil du gerne lære mig om verden? Du vil gerne give mig en racerbil, som ikke er særlig god. Ja. Det er en okay en, det her, men den er ikke god. Ja, yes. Ej, den er fin. One. Virkelig dårlig bil, det her. Piu. When. Så hvad er det helt nøjagtigt, du vil have mig til nu? Kør det løb derovre. Ja. Og du vil have mig til at gøre det med den her gøjebil. Ui, den har der en lille turbo. Prøv lige at se der, mand. Det var sejt. Okay. Hvor er mine ting der? Bum. Ej, vi fik da lidt. Lidt er vel altid noget. Pak sammen. Jeg har problemer med at finde ud af, hvad der er for og bag på den her, mand. Den er så dårligt bygget. Problemet er med den her lille skøde bil, ikke? Der er en rigtig stor chance for, at den flyver. Hvilket er selvfølgelig skide godt, hvis vi skal lave flyvehop. Men udover det er sådan... Ja, snot. Nu faldt jeg ned, så det er rigtig godt. Whee! Der er der ikke nogen rater. Se, det er problemet med det her blokke her. Der er en sandsynlighed for, at jeg rent faktisk kommer op og flyver en lille tur. Og ja. Og det er grunden til, at man ikke har jo sådan en lortebil.
Så hen til min anden bil her. Og så pakke det lort sammen. Godt så, lad os lige køre over til shoppen en gang, fordi den er vitterligt lige derovre. Hvis vi lige kan nogenlunde komme med herover, så skal vi lave et fly lige om lidt, ser det ud som om. Hvad var det? Ah, whatever. Kan vi lige komme derop? Så kan vi også lige få solgt nogle ting her, så det er super. Nå, lad os se, hvad du har muligheder i shoppen her. Lad os starte med det her derovre. Se, der er bare tanke. Tanke kan jeg godt lide. Jeg vil gerne have tanke nu. Jeg vil ikke have den der. Nå, det vil jeg så åbenbart nu. Hvor irriterende. Sådan der. Okay. Hvad har vi ellers at blokke? Vi vil ikke have flere af dem der. Det er fint nok. Dem har vi det okay med. Der er ikke noget her, hvor jeg tænker, det skal vi have mobilt. Det kunne være ret rart at have, men ikke noget, der er super vigtigt. Nej. Nej. Måske. Måske. Vil jeg have sådan en? Ej, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne have dig. Og så vil jeg gerne placere dig et eller andet sted herovre i stedet for. Hvis jeg ikke kan huske helt forkert, så er det yep. Den her er fed, hvis vi skal skyde fly ned. For det er vildt, hvad den kan. Det den gør, det er, at den skyder en masse, hvad kan man sige, op i luften og rammer fly. Jeg tænker, vi har en, og så er det det. Så er der long range laser. Næh. Små. Givet væk. Umiddelbart ikke. Og vi kan få en ekstra af de der kanoner. Det er bare ikke det værd, mand. Nå. Så ikke noget mere spændende herfra. Lad os komme videre. Men hey, nu har vi noget til at skyde fly ned i tilfælde af, at vi møder nogen. I meget, meget rare instance, så mener jeg faktisk også, at de kan skyde sådan noget som det der. Men de er ikke særlig gode til det. Som vi kan se, så er det bare... Det er beregnet til fly. Men det er okay. Nu har vi en. Problemet er, at de er efterfølgende på andre biler, men ikke 100%. Og deres range er ikke super stor, men den er fin nok til de, ligesom jeg siger, de små biler, hvor det er, vi skal fange dem. Ikke? Men den er som sagt beregnet til, at vi skal kunne skyde fly ned. Jeg mener, vi selvfølgelig har rigtig, rigtig mange af dem, så kan det godt være, at vi bare skal plaster dem på hele vognen, og så bump folk. Men ja. Rangen på dem er ikke fantastisk. Så, men lad os komme over og få et fly, fordi det er det, der står. Så jeg går ud fra, at vi lige om lidt får lov til at få nogle flyveblokke, så vi kan flyve en lille tur. Og så må vi jo se, om jeg kan huske, hvordan man flyver, fordi det er... Ja. Controls i det her spil er lidt sjove nogle gange. Fuck, den er langt væk, man. Jeg vil egentlig gerne lave den her. Find et eller andet bullshit. Hvor langt væk er du? Du er før min flyveting. I samme sted. Vi laver lige den her først. Fordi den giver 10.000 XP. Så det er meget godt. Og den er alligevel på vejen. Så må det ikke, vi lige kan nå den.
op og ned, op og ned, op og ned, op og ned. Og ned igen. Og så der ud af. Yay! Væk med det der træ. Bare fordi jeg er for doven til at køre under det, over det, rundt om det. Ja, væk med den der. Gider jeg virkelig at samle lort op? Ja, så gider jeg jo nok. Specielt fordi der er nogle af de store gule klodser, dem bruger vi sgu nok en del af. Nu er vi skulle placere dig tilbage, hvor du kom fra egentlig. Ej, hvor jeg dog glæder mig til at få det der Better Future Anker. Fordi det er langt bedre end det lort, jeg har siddende under bilen. Fordi det kan anker alle steder. Den er fuldstændig ligeglad med, hvor, hvad kan man sige, hvor bulet der er. Fordi det er beregnet til, at jeg kan anker et hovercraft, som flyver i den her højde cirka. Så. Ankeret er super fedt. Så kan man skide det der anker et langt stykke, når man får de andre. Puff, puff, puff. Kom så op og bange. Åh, jo, vi har sgu da fået de der... Hvorfor har jeg ikke sat dem på? Jeg er jo idiot. Jeg købte dem jo for, at jeg kunne putte dem på. Hvor kan vi ellers have en på? Der. Så sætter vi sgu en der. Sådan der. Så får vi da lidt mere boost. Det er nemlig gastanke. Nå, nu er der fart på, eller noget. Og igen, nu kan vi bruge boosten, selvom den er ikke fuldt opladt, så det er dejligt. Nu har jeg brugt det hele, så hvis den er den opladet en del, så burde jeg kunne bruge den igen. Se. Og det er fordi, man har en tank på nu, hvilket gør en stor forskel. Så den er jeg glad for, så kan vi rigtig komme derud af med boost. Boost. Og mere boost. Der er alligevel et godt stykke derovre. Lidt længere end jeg lige havde regnet med faktisk. Sådan er det. Nu begynder jeg at kunne se, hvor jeg tror, vi skal hen. Jeg tror ikke, vi skal op ad bakken. Jeg tror, det ligger sådan herovre omkring. Ved bakkekanten, eller hvad man kan kilde at sige det. Nå, bum. Det er måske ikke så smart. Fedt. Kan selvfølgelig godt være, at den er på den anden side af bakken. Det vil fandme være irriterende. Nå, sådan er det. Jeg skal nok overveje at køre herned. Og rundt om her, rundt om der. Tralalalala. Den har kraftet mig på den anden side af bakken. Dang it! Hvordan kommer vi derop? Jeg tror ikke på, at jeg kan booste mig hele vejen op.
dog nok komme op her, altså. Kom. Bare så højt op som muligt. Kom så. Boost. Nej. Så tager vi svæveren, hvis jeg må det. Det må jeg sikkert ikke. Nej, den er for stejl. Hvad med her? Åh, måske. Kommer jeg i hvert fald lidt deropad. Kom så. Op. Nu kommer den der og river mig ned. Det kan jeg ikke lide. Hvis den rammer mig, så falder vi ned. Der er stor sandsynlighed for det. Nogle gange får man lov til at blive siddende lidt, men andre gange så falder man ned med det samme. Nu faldt han ned, så det er dejligt. Så har han problemer med at komme op. Er du gal en lortebakke, mand? Væk med det lort. Det er den igen. Nå, den er på tid, så det er ikke noget farligt. Men vi har et S oppe i ærmet. Det er grunden til, at man har sådan en base. Jabbe, bla bla, slid og slader. Ja, vi har 20 sekunder til det. Det er meget fint. Kan vi komme videre? Jeg skal lige have fodret den her over med noget... kan man sige, noget brændstof, sådan så den ikke er helt ubeskyttet lige om lidt, når de her angriber mig, som jeg ved, de gør. Den starter først tiden, når jeg går ind i ringen nemlig, og jeg stillede den her lige præcis, så jeg kunne få puttet noget af det her ind på den. Så kan vi køre herop og starte tiden. Den burde gerne skyde. Hvorfor skyder du ikke? Det var da mærkeligt. Whatever. Det virker så åbenbart ikke mere. Man kunne førhen, der kunne man bare stille dem derop, og så vandt man den her i løbet af ingen tid. Ja, vi har ikke tid nok. Det var jeg lidt bange for, at vi ikke havde. Så i betragtning af det lort herovre, ikke gad at skyde. Sådan der. Vi går lige op og resetter den en gang. Hvorfor er det, jeg står og lader hans lort op? Åh, hvor er det dumt, mand. Nå, jeg fik sat den i gang med en fejl for tidligt. Sådan der.
det mindste så har jeg lidt ekstra at skyde med, så det er godt. De ekstra for våben her gør måske forskellen. Det gjorde det. Nej! Nej! Ej, hvor er det åndssvagt. Satans. Du kører helt ind i snotten på den, kan det være, det virker bedre. Tre, to, jeg når det ikke. Nej. Okay. En ny plan. Giv mig selv noget mere firepower. Hvad har vi der kan helt sikkert give noget mere umsk? Ikke noget af det der kan give mig noget mere umsk. Vi kan sætte den her på, bare fordi vi kan. Så vi har ikke nogen store gun ting eller noget som helst, så vi bygger dumt. Og den måde, man bygger dum på, det er, at man laver et eller andet den her stil. Det er sådan nogle ting, man fjerner bagefter. Ordentlige vinger på, sådan der. Og så bygger man op her. Så når den her gider at vende den rigtige vej. Kom nu. Tak. Kom. Jeg skal ikke sidde her for evigt. Sådan der. Og de kan stadig skyde ud. Godt. Så skal vi bare plastre nogle våben på her. Og nogle af dem her også, ja. Hvorfor ikke? Så er der nogle af dem her. Skal definitivt ikke stikke opad. Og det er grunden til, at man burde have nogle bedre våben, end det snot, jeg lige pt. Render rundt med, fordi at det her er da godt nok for dumt. Men det er et lille trick til, hvordan man kommer forbi den her. Det kunne jeg have gjort bedre, men who cares? What? Ah, det er fordi den tror jeg starter den, når jeg kører. Oh fuck, man. Jeg kommer til at køre for tæt på, det er derfor. Okay, ny plan. Så tager den bare bagfra. Og så kører jeg meget længere væk fra den. Og så drejer vi lige den her spasservogn. Så kører vi herover, så burde den sige 20 sekunder. Super. Og vi se, om det her er nok til at komme igennem nu. Det tror jeg ikke, det er. Nej. Not even close, though. Hvad gør vi så?
modifier den her over i stedet for. Så hvis vi plukker nogle flere af dem her på, så vi får nogle snipers ind på den. Så plopper vi nogle flere af dem her på. Nogle flere af dem her på. Så jeg tror, de kommer til at gøre en forskel. Fordi de peger forkert, så de skyder ud til siderne. Men ja, lad nu det ligge. Nej, det giver ikke nogen mening at sætte dem her. Det kommer ikke til at virke. Hvad er der til gengæld kommer til at virke, hvis jeg sætter dem her på i stedet for? Så sætter vi nogle vinger på. En eller anden art. Sætter vi på herude. Ja. Jeg har ikke mange muligheder her. Nu vil jeg mene, jeg har fået lidt flere guns på den der, forhåbentlig. Jeg kan blandt andet tage dem her og sætte herover i stedet for. Igen, det bliver jo ændret lidt snart, jeg hiver den ned igen, så kommer den tilbage til, hvordan den så ud før. Så lige nu handler det bare om at få så meget gun på som muligt. Og grunden til, at jeg tror, at den her kommer til at gøre et bedre job, det var fordi, jeg brugte tid på at prøve at komme op af bakken, fordi den her bil var for besværlig at få op, efter jeg havde modificeret den lidt, så den kom ikke til at stå ordentligt, da jeg startede questen. Og jeg kan ikke rigtig sådan sige, ej, vent lige til jeg står rigtigt. No. Whatever. Jeg har også nogle her, den kan vi sgu også lige få op. Det er ikke så vigtigt. Den kommer til at falde lidt fra hinanden, det går nok. Jeg vil mene, at vi har så meget som muligt, der kan lade sig gøre nu. Håber på, at det virker. Vi begynder at skyde, og der har jeg igen det der problem der. Så, der er tid. Nu stod jeg kraften med rigtigt for en gang skyld. Det her det bliver et langt bedre take. Skjoldet er nede. Det går ikke hurtigt nok. Det gjorde det. Super. Ja. Så kommer vi til, at han bliver skidesur og ikke vil give mig min reward, og nu skal jeg til at slås mod de andre. Lige før jeg tror, at den der ting, jeg har stående her, kan gøre det hele for mig, mand. Altså, hvis det ikke var fordi, den tog noget af det. Sjovt, at jeg ikke må smadre ham, ikke? Det er den der ødelægger det for mig for at komme op på pladen. Det skal jeg lige huske næste gang. Det er den der er problemet. Jeg kunne bare vente den om, så er problemet været væk. Nå, så skal vi tage tæv der. Super. Hvad får vi her? Vi får en fabricator. Det er okay. Rips, forsvind.
Og så tager vi lige og finder den der, og den placerer jeg lige hovedet i midten hurtigt. Jeg har to af dem nu, det er dejligt. Det er, at vi skulle tage den der af også. Der er chancen for, at jeg kan placere den ovenpå. Det kunne egentlig ikke være meget sjovt at se, om jeg kunne få den der til at sidde her. Så nu jeg flytter de her booster herud til siderne i stedet for. For nu smider vi lige de her booster i helvede til. Ja. Det virker. Så lige med de her guns her. Der var vi reparationsbobbel, den kan vi lige lave derinde i stedet for. Så jeg lige gør sådan der. Så kan boostersne ligge her. Ej ja! Så lige finder nogle flere boosterer. Føler jeg lidt, jeg mangler booster nu. Hvor mange har jeg egentlig de store? Den har jeg kun én. Der gør jeg vi sgu sådan der ordentlig kanon på. Og vi kan stadig skyde baglæns, så det er fint. Tænk bare, så har jeg en med større range. Nu når jeg alligevel har en ekstra, og så har vi også fået ordentlig booster i røven. Hui! Vi er så også blevet en hel del tungere nu, men sådan er det. Nå, hvor var det så, vi skulle hen? Så skulle vi hen til den der. Så skulle vi hen og lære at flyve. Og det tror jeg lige, vi kan nå, inden jeg skal afslutte episoden her. Så vi er heldige. Jeg kan selvfølgelig ansvare, hvor meget jeg fucker op i den flyvning. Om jeg er en total ged til at flyve. Jeg plejer at være okay til det. Bla bla, sjabbe sjabbe, jabbe jabbe. Okay. Det første vi lige gør, det er, at jeg lige tager et billede af den her flyver. Ja, det kan vi sgu godt kalde den. Og så kigger jeg den lige over en gang her. Jeg kan se ting, jeg ville have lavet om, men den virker for nu. Så måden den burde virke på, var bare, at jeg burde kunne... skal jeg se en gang her. Sådan der. Og sindssygt den flyver røv, mand. Men som sagt, jeg plejer at være okay til at flyve de her fly her. Hvis de altså har lavet nogenlunde ordentligt. Den her, den... ja. It's not my cup of tea, men den virker. Den her den kan ikke engang køre, altså. Men så ville du kunne køre et fly rundt også. Hvis du har bygget det korrekt. Der er et trick til. Nu er det en bil. Problemet er at lave fly om til en bil, det er ret dumt. Men for den her purpose her, vi lige skal lave nu, som er catche den her og ikke flyve,
Vi skal lige finde vores suge ting. Men hey, vi klarede missionen, og det var det vigtigste. Kan jeg nå den der nede? Det kunne den godt. Hvad er min bil henne? Hallo, bil. Så langt før jeg er der heller ikke væk, gjorde vi? Synes du, at jeg var parkeret her i nærheden? Åbenbart ikke. Var det herovre? Ah, der var den. Så skal vi jo bare lige lande vognen her. Ups. Er det vitterligt den derovre, du kan se? Skal vi lige tage den der lille miniput der, inden vi lukker ned her? Sådan. Anyways, YouTube, det var alt for den her omgang. Ses på YouTube.